Og god dag YouTube. I dag der kan vi se, at vi skal spille noget Minecraft. Det er noget, der er godt, synes jeg. Ja, som I kan se, vi skal spille lidt Skyblock. Jeg faldt lige ned lige før. Aldrig grave en længere tid. Det var der så. Okay. Nå. Jeg vil bare sige, at jeg vil lave gameplay med den her. Ja, så det eneste jeg gerne lige vil sige, det er det her. Jeg vil lave gameplay. Det er det her. Og det her gameplay, det skal nok blive rigtig godt. Jeg elsker Skyblock. Det har lige fået det i dag. Så det er mega dejligt. Jeg blev sådan helt hvorfor jeg Skyblock? Ja. Så jeg skal nok give jer IP'en. De bokser. Jeg skal nok give jer IP'en. Og det andet skal jeg nok give jer. Men kun på en måde. Hvis I giver mig... Nej. Så skal I også komme ind og prøve den her. Den er totalt sjov. Det skal jeg nok huske at lave gameplay. Kan jeg bare hoppe på den der, eller hvad? Vi ses YouTube. Det var et hyggeligt dag. Ses. Hej.